God aften og velkommen igen, eller velkommen fra til dem, som ikke så sporten kort, men der fik jeg lige sagt, at vi i aften primært skal behandle fodbold. Og det skal først og fremmest og lige nu og her være kampen på Aalborg Stadion i går aftes i 1. division imellem AaB og OB. En kamp, som tiltrak 6.400 tilskuere, måske lidt lavt i forhold til, hvad mange havde skudt på. Men i hvert fald, da OB'erne mødte frem på Aalborg Stadion i aftes, ja, så kunne man konstatere, at landsholdsspilleren Lars Elstrup ikke var med i truppen. Han var slet ikke med i Aalborg, for han var blevet i London i England, hvor han hele weekenden har ført forhandlinger med Luton Town, og tilsyneladende har skrevet en kontrakt med dem. Heller ikke målmand Lars Høgh, som jo stod mål under VM i Mexico for Danmark i kampen mod Vesttyskland, og stod en helt fantastisk kamp der, men ikke siden har været inde i billedet. Og heller ikke Ulrik Moseby, som netop var udtaget til det nye landshold her, var med i truppen. De var begge to skadet og var begge med i Aalborg, men sad på bænken. Det må have givet OB'erne et lille gran ekstra selvtillid inden kampen, for alting lå ellers på forhånd til, at den her kamp den skulle ende uafgjort. For OB'erne, ja, de har ikke tabt i den her sæson på Aalborg Stadion, og OB'erne, de har i 7 kampe ikke tabt point på udebane. Vi fik en snak med OB's træner Roald Poulsen umiddelbart før kampen. Roald, aftens kamp, I møder frem med 2 uafgjorte i turneringen, og så et nederlag, pokalnederlag til Birkerød. Det skal vel hedde 2 point, set i lyset af, at Brøndby i eftermiddag har slået frem med 4-1, så skal der vel 2 point i den her kamp? Det ved jeg ikke, om det skal hele. Altså, det pres kan vi ikke starte med at spille under. Det gør vi ikke. Altså, vi spiller helt klart for at vinde, ikke, men altså, om det skal hele 2 eller 1 point eller 0 point, det afgør kampen, ikke, og det kan man jo ikke sige på forhånd. Men selvfølgelig vil vi gerne vinde, det er klart. I strøg op på førstepladsen for et par uger siden, men jeg vil lukrere lidt på, at Brøndby har holdt udsalg. Det ved jeg sørme ikke. Altså, jeg ved ikke, om Brøndby har lukreret på, at vi ikke har spillet så godt. Det er derfor, de var lidt foran os. Ikke? Altså, fodbold er fodbold, og det er et spil. Ikke? Og uanset om man her Brøndby, OB eller OB, ikke? Altså, man må erkende, at man tager en gang imellem, uanset om man stiller det ene hold eller det andet hold. Vi er vel enige om, at hvis man skal være seriøse konkurrenter til Brøndby, for eksempel, så skal man ikke selv begynde at sælge ud nu, som for eksempel, at du i aften stiller uden Lars Elstrup, som netop er blevet solgt her i weekenden. Det er vel ikke den vej, som hvis I skal efter det danske mesterskab. Ja, det er klart ikke. Altså, det gør ondt sportsligt at sælge sine bedste spillere, ikke? Men altså, det hører med til gamen også i professionelt fodbold, der er nogle handler. Vi køber også sen, ikke? Altså, vi får også fornyelse, ikke? Det, der kan være kedeligt, det er, hvis man sælger alle de bedste spillere fra dansk topfodbold, ikke? Så bliver det et problem. Jamen også for dansk fodbold generelt er det vel lidt af et problem, at man nu endelig har fået en rimelig Danmarks turnering, men så lige pludselig så flyver de altså udenlands alle sammen. Ja, det synes jeg også er et problem, men jeg er helt sikker på, at vi stadigvæk har så mange gode spillere og talenter, ikke, som kan præge og stadigvæk videreføre den udvikling, som jeg synes, at der er sket med dansk fodbold hen for de sidste 3-4 år. Og to af de hold, der var udsigt til at præge udviklingen inden for dansk fodbold, er OB og OB. Vi kommer ind i kampen, hvor der er spillet små 10 minutter. De to hold skulle stå godt til hinanden. Og selvom OB er uden Ulrik Moseby, Lars Elstrup og Lars Høgh, er det stadigvæk et klassemandskab. Og her kampens første forsøg, Bo Elver Jørgensen mellem Peter Jensen. Lars Høghs afløser klart godt på sig. Vi sprang 5 minutter frem. Torben Bøje med en af sine hurtige ryk op langs linjen. Og Peter Jensen igen i målet, klarer godt for sig. Men en kvik og underholdende optakt på kampen. Søren Larsen indkast. Og det er Claus Jensen, som er tæt på at lave selvmål her for OB'erne. Jo, de 6.400 tilskuere på Aalborg Stadion har allerede fornemmet, at det her det kan blive sjovt. Og her er det Kim Tingstedt efter et kvarterspil, men stadigvæk 0-0. Her er vi midt i halvlejen. Ulver Jørgensen. Elias Høgh finder Anders Sundsted på pløje med en lang aflevering, men det er Kim Sieler, som går ind og tager bolden med hånden. Fodboldreglerne foreskriver en advarsel. Så det er korrekt nok, at Kim Nielsen giver en advarsel her, men alligevel billig sluppen. Her mangler så 10 minutter af halvlejen. OB er flere gange blevet stoppet i sit opspil af OB's offside-fælde. Henrik Vandet til Søren Torst. Og han finder Henrik Vandet igen på højre fløj. Det ser ud som om, Anders Sundsted vil ind på midten af offside. Men der bliver ikke dømt noget. Anders Sundsted forsøger mod nærmeste stolpen, men bolden glider forbi til Søren Larsen. Og Søren Larsen kan bringe OB foran med 1-0. Her med 10 minutter tilbage af halvlejen. Og det skal vi se langsom gengivelse af Søren Torst aflevering. Frem til Henrik Vandet. Det ser ud som om, Anders Sundsted står i offside-position.
under alle omstændigheder bolden frem til Henrik Vandens, som straks søger ind imod midten, og det samme gør Anders Sundstrup, han søger ind i midten af strafbakspillet og hen imod nærmeste stolpe. Men ligger så mærke til Henrik Vandens aflevering her, glider forbi alt og alle og hen til Søren Larsen, og 1-0, en kendsgerning. Og målet var lige det, der skulle til for at få de to hold til at våge en ekstra tand. Her er OB'erne, Johnny Hansen. Og det er Sten Nedergaard, og det er Henrik Hansen, der når ned, men stadigvæk 1-0 til OB. Og det er også stillingen her, 4 minutter før pausen. Søren Larsen forlænger, og det er Torben Bøje. Men nærmere kom man ikke yderligere scoring i de første 45 minutter, altså 1-0 til OB, som skrevet står her. Og her er anden halvleg 1 minut gammel. Kim Stiler, tackling med Ip Simonsen, som simpelthen kommer til skade. Søren Larsen får frikket bolden over til Anders Sundstrup på venstrefløjen. Han udfordrer Claus Jensen her i forsvar, glimrende afdribbelt og skud preller af på venstre stolpe. Og det skal vi se i langsom gengivelse, glimrende gået her og flot fikseret her af Anders Sundstrup. Og afslutningen lige en millimeter eller to, upræcis nok til at den går ind. Og stadig 1-0. Anden halvleg blev det mest underholdende, der har spillet meget længe på Aalborg Stadion. OB'erne viste trods svækkelsen, at de har profiler som Johnny Hansen, Kim Sieler, Morten Donnerup og Lars Jakobsen, som kan løfte holdet. Her er det OB'erne. Vi er nu få minutter ind i halvlejen. Søren Torst. Og hans aflevering går lige til Kim Sieler. Bliver presset af Søren Torst, som forsøger at gøre skaden god igen, men her kommer den frem til farlige Lars Jakobsen, han løfter bolden over Henrik Hansen, og 1-1 er en kendsgerning her, en lidt af en kold spand vand i hovedet på aalborgenserne. Lars Jakobsens 8. mål i denne sæson. Her er Kim Sieler. Frem til Lars Jakobsen, og lægge mærke til, at Lars Jakobsen nærmest træder lidt i bolden, og får foden under bolden, og skovler den nærmest ind over Henrik Hansen, men under alle omstændigheder 1-1. Her er vi 3 minutter senere. Han er ikke vendt. Det er Anders Sundstrup følger bolden, og han bliver generet. Han bliver nærmest obstrueret af Johnny Hansen og Kim Milton. Dømmer frispark, indirekte frispark til Henrik Vandens, og læg mærke til Johnny Hansen, han ser slet ikke efter bolden, han kigger kun efter Anders Sundstrup, hvor han henne, og ham stopper, hvis han ikke kan nå hen til bolden, og Kim Milton dømmer frispark helt korrekt. Og frisparket skal tages her. Jes Høgh står ved bolden, spiller den tilbage til Søren Torst, og han scorer 2-1 til AaB. Og stor jubel hos ikke mindst Søren Torst, som jo var nærmest var skyld i det ulignende mål fra Lars Jakobsens side. Her er Søren Torst spark. Strejfer til synet af en OB'er, men ryger i hvert fald over i hjørnet og utalig for Peter Jensen i OB-mål. Og 2-1 til OB. Og når man nu nærmest kan flyve, hvorfor så ikke gøre det her? Så er der for alvor sat skub i løjerne. OB langt frem på banen. Giver naturligvis OB'erne kontramuligheder. Her er det Bo Elver Jørgensen. Torben Bøje følger med på fløjen. Forsøger at spille den indenom, men Peter Jensen får skubbet nu til Bo Elver, og han skyder rammer stolpen her, men han har selv set chancen, følger bolden op, og denne gang nævner han ingen muligheder for målmanden Peter Jensen eller nogen af OB-forsvarerne, og 3-1 er en realitet, og vi er ikke engang et kvarter henne i anden halvleg. Og folk har allerede fået fuld valuta for entréprisen. Flot mål her af Bo Elver Jørgensen, og det skal vi se i langsom gengivelse. Torben Bøje følger med på fløjen, forsøger at spille en Tingstedt måske inde på midten. Men det er OB'erne, der når først frem til bolden, men det er målmand Peter Jensen, som for nærmest fået skubbet bolden ud her til Bo Elver Jørgensen. Og han skud praller af på stolpen her, og det har han selv set. Følger chancen op. Og 3-1 til OB. Bo Elver har virkelig fået gang i scoringen igen. Nettet er også to gange i onsdags imod B93, så vi skal se flere eksempler på den glimrende underholdning, de 6.400 tilskuere var vidne til i aftes på Aalborg Stadion. Her er vi midt i anden halvleg. Kim Tingstedt, som spiller en glimrende kamp.
besøg til Anders Sundstrup. Og det er Jesø, som er fulgt med ind på midten, men hans hovedstød går en meters penge over Peter Jensens mål, og det ser vi langsom gengivelse. Godt hovedstød, men lidt for langt udefra måske. Og en meters penge over målet. OB måtte naturligvis længere frem på banen, måtte forsere, måtte satse, og det gav OB naturligvis muligheder for chancer på lange bolde. Her er det Boelver Jørgensen. Alene med Claus Jensen afdribler ham her, og så kommer der en OB erfarne, og det ligner et straffespark. Men Kim Milton, dommeren, siger nej. Lad os prøve at se på det i langsom gengivelse. Først Boelver, som afdribler Claus Jensen her, glimrende ned på baglinjen. Og så kommer OB foransvarende farne ud i Boelver her, forsøger at hoppe over ham, men det ser ud som om han bliver fældet. Det er svært at vurdere, men vi spurgte Boelver selv. Okay, jeg får bolden op på højre fløj og kører forbi deres bagerste og trækker ind i banen. Og så kommer der en på tværs, hvor jeg så tager et træk længere ind i banen, og han fælder mig så. Og der bliver så ikke dømt straffespark. Og inden for samme minut, så sker der så det, at de går op og scorer på, til 3-2. Så altså, havde vi fået straffe der, så havde vi sådan set været foran 4-1 forhåbentlig, og havde afgjort kampen på den måde. Ikke? Ham som spiller en helt klar fornemmelse af, hvornår der er straf, og hvornår der ikke er straf. Ja, altså, jeg ser, at han kommer, og så tager jeg trækket, og så prøver jeg at trække mig. Men altså, han når lige at ramme mig, så der er helt klar straf for. Det mente dommer Kim Milton nu ikke, og stadigvæk 3-1 halvvejs i anden halvleg. Her vil et par minutter senere. Leon Hansen. Jan Top Rasmussen når højst, og her er det så Sten Pedersen, som kan reducere OB's føring til 2-3. Endnu en gang en kold OB'erne netop, som man havde bragt sig foran 3-1, og måske var blevet snydt for et straffespark, så er det her Jan Top Rasmussen, tidligere ungdomslandsholdsspiller, og her er det Sten Pedersen, og 2-3 en realitet. Og Lars Jakobsen har travlt med at få bolden ud. Reduceringen blev signal til en fynsk offensiv, som pludselig, efter at have været 2 mål nede og et godt stykke ude i tårne, nu lugter morgenduft og øjner chancen for point. Her er det Morten Donnerup. Og flot skud, men også glimrende taget af Henrik Hansen i målet. Men OB-offensiven gav også hjemmeholdet kontrachancer. Her er det Søren Torst. Og han sender Bo Elver afsted. Mister lige et enkelt skridt her. Og det er Anders Sundstrøm, så ikke når op til bolden. Og her er det Per Fido Jensen, som afløste Kim Tingsted. Kim Tingsted efter en flot indsats har bidt sig fast på holdet. Men det hele taget en underholdende periode her, hvor fynboerne i glimt fik vist, hvad det er for kvaliteter, de har hentet sin topplacering ind på. Ja, det er Lars Fode, men også Henrik Hansen. Og så stadigvæk OB foran med 3-2. Henrik Hansen, som stod i en god kamp, men har altså også Danmarks målmand Niels Christian Jørgensen pustende i nakken. 18-årige Niels Christian Jørgensen jo netop udtaget til det danske OL-landshold, som i starten af september møder Holland. Her er det OB'erne igen. Der resterer mindre end et kvarter af kampen. Tydeligvis inde i en afgørende fase her, kan vi til hvilken side det skal være. OB foran 3-2, ganske fortjent efter at spille chancer foreløbig. Jensen til Morten Donnerup. Og dribler Søren Larsen her. Men også Henrik Hansen endnu en gang godt grebet ind. Der skete noget i begge ender hele tiden hen imod slutningen. Og publikum stod og sad med hjertet oppe i halsen, når OB'erne nærmede sig OB-målet. Her er det Anders Sundstrup. Jes Høgh, men lige til Morten Donnerup. Han er KB for her, og det er Sten Nedergaard, som udligner til 3-3 på et brag af et langskud her. Lad os prøve at se på det i langsom gengivelse. Kommer ind over det, Henrik KB Hansen, som nikker væk. Bolden når ikke at ramme jorden. Først i Nedergaard helt flugter bolden, og 3-3 en realitet. OB's 2-målsføring indhentet, og stor, stor skuffelse af spore hos OB-spillerne, på trænerbænken og hos publikum. Her er 4 minutter tilbage af kampen. OB har frispark i Jes Høgh, og det er lige netop Per Fylde Jensen, som ikke når frem til den chance. Og OB'erne satser nu på begge point. De kører på de allersidste sekunder.
Det er Sten Pettersson. Til Lars Fode. Og igen til Sten Pettersson. Og her i allersidste sekunder må OB love for Henrik Hansen. Og her kommer chancen i langsom gengivelse. Men 3-3 bliver det mod et af topholdene i en underholdende kamp. Og det er måske ikke så ringe endda. Alligevel var skuffen stor i omklædningsrummet umiddelbart efter sidste fløjt. Peter, 3-3 imod et af topholdene OB. Tilskuerne var tilfredse og fik noget for pengene. Men her står en mand, der ikke er tilfreds. Jeg er ikke tilfreds. Det er jeg ikke, fordi jeg synes, det er for dårligt, man fører 3-1. Og så jeg ved ikke, om det er godvilligt, vi trækker os. Det er OB's fortjeneste. De presser også lidt i bunden mod slutningen. Men jeg synes, der er nogle spillere på holdet, som i slutfasen spiller så forsigtigt, at det bliver næsten febrilsk at se på. Og jeg mener, at de to af de mål, OB får, er reguleret sat i gang også. Det må ikke ske. Har I snakket om, hvad der skal ske i sådan en situation, hvor I fører 3-1, og der mangler vel nærmest 35 minutter af halvlejen? Nå, men altså, jeg vil gerne have, at når vi scorer mål, så er det signal til, at vi skal frem og score lidt mere. Det synes jeg har knivet lidt på det sidste, men i slutfasen, der må man meget gerne love sparken så højt op, den kommer ned med sne, i stedet for at spille overfibrilsk. Og det mener jeg, at vi gør i en 2-3 tilfælde. Hvis vi kigger lidt tilbage på kampen, så får I jo udnyttet nogle af de chancer, som I har haft problemer med at udnytte tidligere. Det må du være tilfreds med. Det er jeg også helt klart, og jeg vil også lige notere mig, at på et tidspunkt, hvor vi fører 3-1, mener jeg, at vi bliver snydt for en straffespark. Og på det næste angreb scorer OB faktisk til 3-2. Så det var med til at i hvert fald præge kampen mod slutningen, og det kan vi jo ikke være helt tilfreds med. Bo, 3-3 og en rimelig underholdende kamp, må man sige. Men alligevel er der umiddelbare skuffelse herinde i omklædningsrummet. Ja, det må man jo nok sige, altså, når vi har været foran 3-1 et godt stykke ind i anden halvleg. Så må man sige, at det er utilfredsstillende, at vi ikke kan køre den hjem. Kigger vi på din egen person, så har du markeret dig rimelig godt her på det seneste. To mål imod B93 i pokalkampen i onsdags, og så et mål i dag. Hvordan ser det ud med din fremtid i år? Er den afklaret lige for øjeblikket? Nej, den er ikke afklaret. Altså, som tingene ser ud nu, så spiller jeg ikke i OB næste år. Det må være lidt bittert at tænke på, når man spiller sådan en kamp som i aften, og får sådan et publikum og sådan en medrivende kamp. Ja, altså, men det er jo et arbejde, jeg har. Og, altså, jeg gør, hvad jeg kan, og spiller så godt, som jeg kan, ikke? Og så må vi da håbe, at der kommer en afklaring omkring. Altså, der er der stadig en mulighed for, at jeg spiller i OB, vil jeg sige, men der er en overvejende sandsynlighed for, at jeg ikke spiller. Og det, der skal ske, det er, at du skal ind og have et halvtidsjob, og det skal OB skaffe, og det kan det tilsyneladende ikke. Nej, altså, jeg siger, at vi er sådan set enige om den halvtidskontrakt, men altså, jeg kræver, at jeg vil have en jobgaranti. Altså, sådan at hvis de ikke kan skaffe mig et job, så får jeg en økonomisk kompensation. Og det er OB ikke parat til at give mig, ikke? Og det har jeg så fuld forståelse for. Det er noget, de har besluttet generelt, og det ved de åbenbart ikke, så det er der så ikke noget, jeg ved. Men du vil være professionel fodboldspiller næste sæson også? Ja, det går jeg ud fra, men altså, det må man jo se hen ad vejen. Der vil jeg vurdere, hvad der kommer at tilbyde, det der er helt klart. Ja, så vidt Bo Elver Jørgensen, og hvis vi går videre i linjen med kontraktforholdene i OB, ja, så har vi netop i eftermiddags modtaget en pressemeddelelse fra OB, som fortæller, at man har skrevet kontrakt med yderligere to spillere, og det gælder Henrik Vanden Christensen og Erik Jensen, der har skrevet halvtidskontrakter for sæsonen 1990, altså næste sæson, for begges vedkommende. OB har nu taget halvtidskontrakter med 14 spillere for 1990, og enkelte har ligeledes bundet sig for sæsonen 1991. Kigger lidt i modsætning til denne sæson i sammenligning med